Hej, dette er en kort gennemgang af addition af kræfter. Så hvis vi har to eller flere kræfter, der virker på samme objekt, kan vi regne den samlede kraft ud ved at tegne dem ind i et diagram. Så hvis vi starter med at tegne den ene kraft, som virker på et objekt, der ligger her, og så trækker den her vej på. Så nu bliver den her objekt her trukket med en kraft herop af. Hvis der så også er en anden kraft, der trækker herfra og herned, vil det her objekt nu mærke en kraft, der trækker herned, og en kraft, der trækker herop. Og de her to kan så lægge sammen ved at tage den kraft her, og lægge den herop. Jeg tegner den ind her. Og den kraft herop kan vi tegne hernede fra og herop. Og den samlede kraft, der virker på det her objekt, er nu den kraft her. Så objektet her bliver trukket af en kraft i den her retning, og en anden kraft i den her retning. Objektet føler en samlet kraft i den her retning. Og længden af den her streg viser sig, hvor stor kraften er. Normalt tegner man det med pile, men jeg har bare valgt at tegne det med streger, for det er lidt nemmere og lidt hurtigere. Så det er sådan rimelig nemt, når vi bare har to kræfter. Vi behøver sådan set ikke tegne begge de her to på, som jeg gjorde. Jeg kunne i princippet godt nøjes med en af dem. Og det gør det lidt nemmere, når man har nogle lidt større systemer, hvor der er flere kræfter, der påvirker. Så hvis vi fjerner de to her, så kan vi sådan set godt se, at den resulterende kraft den går herop til. Vi behøver ikke tegne den streg herpå, for at se, at den endelige kraften går herfra og hertil. Hvis vi nu har en kraft, der går opad, to, og en anden kraft, der trækker nedad, to. Sådan der. Så vil den samlede kraft på det her objekt være 0. Fordi hvis vi skulle tegne den her pil derop, så vil den bare gå tilbage til 0-punktet her. Og det er det, vi ser, når vi har et eller andet objekt, f.eks. der ligger på en bordplade, at den bliver trukket nedad med tyngdekraften, og så er der en lige så stor kraft fra bordpladen på objektet igen, så objektet ikke flytter sig, men ligger stille. Så prøver jeg at tegne et system herover, hvor vi har mere end to kræfter. For eksempel forestil os, at vi har et objekt her. Den bliver trukket opad med den kraft der. Så der er en anden kraft, der måske trækker den bare fremad dertil. Og så har vi måske en kraft, der trækker den der vej. Det vi så gør, det er, at vi starter med en af pilene. Det er ligegyldigt, hvilken pil vi starter med. Vi starter med en pil, så nu starter jeg bare med den gule her. Der, hvor den gule pil ender, der lægger jeg den røde til. Så det er bare 2 streger hen. Det gør vi sådan der. Derefter tager vi der, hvor vi ligesom endt, og så lægger vi den sort til. Og den sorte, den går så herfra og derop til. Og den samlede kraft, der så er, så tager vi startpunktet og tegner hele vejen over til der, hvor vi slutter. Så det her er den resulterende kraft. Så hvis den her
objekt her bliver trukket opad derfra og nedad derfra og henad af den, der lå derinde bagved, så vil den til sammen mærke en kraft, der er så stor her. Vi kan også lave et endnu større system. Prøver vi hernede. Det objekt, der ligger her, bliver trukket opad her. Dertil. Så bliver det trukket den, der vejer opad også. Så bliver den trukket dernede til. Den bliver trukket deroppe af. Og den bliver trukket dernede til. Ser vi. Så igen, så starter vi fra et af punkterne her, et af endepunkterne, en af pilene, så tegner vi bare de andre pile på. Så hvis jeg nu starter med den gule her, så kan jeg tegne den grønne på for en af den, så den går 3 ned og 1 ud. 3 ned og 1 ud. Så har vi den sorte her, den går bare 2 op. Så tager vi herfra og tegner en pil 2 op. Så har vi den røde her, eller Bordeaux. Den går 2 skråt op og der. Så kommer vi lidt i kampolage med en anden tegning her. Derop til. Og så mangler vi kun den pink, som går ned hertil. Det vil sige, at den samlede kraft, der er på det objekt, er faktisk kun det, den sorte pil giver. Alle de andre kræfter går ud mod hinanden. Så jeg skal tegne den resulterende kraft på. Så ligger den der. Så det her det er ligesom en grafisk måde, hvor vi kan lægge de her vektorer sammen på. Man kan også gøre det matematisk ved simpelthen bare at tage koordinaterne for hver pil og lægge dem sammen. Så hvis vi kigger på den første her, så går den 2 ud og 2 op. Det skriver man som 2, 2. Og den vektor, eller den kraft, lægger vi sammen med den røde kraft herover. Og den går så 2 ud og 1 ned. Så det skriver vi som, at den går 2 ud, og så skriver vi minus 1, fordi den går 1 ned. Når vi så lægger dem sammen, så lægger vi bare 2 sammen med 2, og hernede 2 minus 1. Så vi får 4 og 1. Hvilket svarer til den orange pil her. Den går 1, 2, 3, 4 ud og 1 op. På samme måde, hvis vi skulle gøre det med dem her, så ville vi have, at den her den hed 2,0, og den her hed minus 2,0. Så ville det være 2 minus 2, så ville det være 0,0, altså at den ikke ville flytte sig overhovedet. Vi kigger på de 3 pile her. Den sorte, den røde og den gule. Og så har vi, at den sorte, den var 1,2. 1 ud, 2 op. Den røde pil her, den var 2,0. 2 ud, og ikke nogen op eller ned. Og den sidste her, den gule, den var 2, minus 2. Og det gjorde den ikke lige. Hvis vi så lægger dem sammen, så får vi 1, 2, 2. Så vil sige, at vi får 5. Og så får vi 2 minus 2, det giver 0. Og det er også den pil, vi ser her, den går 5 ud af, og går ikke op eller ned.
Hvis vi skal prøve den matematiske metode også med den sidste her, så har vi den orange for eksempel, eller den sorte var det indenunder, vi starter med den. Så den er 0, fordi den går ud af, og så er den 2 op. Den gule her, den er jo så 2,3. Den grønne, den er 1,-3. Den pink er -1, fordi den er tilbage, og -2, fordi det er 2 ned. Og den bordeaux her, den er -2, fordi den går 2 tilbage, og så er den 2, fordi den går 2 op. Så vi siger -2, 2. Når så lægger dem sammen, så har vi 2 plus 1, det er 3, -1 og -2. Så det vil sige, at det giver 0. Så den går ikke frem eller tilbage. Og hernede så har vi 5, -5, så det er 0, plus 2, så det er 2. Så resultatet er, at den går 0 ud og 2 op, og det er også det, vi ser med den orange her. Så det er herover. Det er som en grafisk måde, hvor man kan tegne kræfterne som pile, og så se, hvor ender vi henne, hvad er den samlede kraft på et andet objekt. Herover der har vi en matematisk metode, hvor vi kan skrive hver kraft ned som 2 koordinater. En for, hvor meget den trækker den ene vej, og en for, hvor meget den trækker den anden vej. Og så kan vi bare lægge alle de koordinater sammen, og så får vi den samlede kraft på objektet. Så det var en kort introduktion til, hvordan man adderer kræfter eller lægger kræfter sammen.